Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi spille noget creative. Et Defron, som det er langt siden, jeg har prøvet sådan noget. Så det tænker jeg, det havde lige lyst til. Så fandt jeg, at der var fyldt med bier. Og det er så interessant ud. Så jeg har taget bi-outfittet på, og så er vi ellers bare klar. Inden vi kommer i gang, så skal jeg lige huske at sige. Det er ikke nødvendigt, at jeg behøver at sige det, men I skal lige være opmærksom på, at de her, de er så snart slutter. Hvis I ikke har fået klaret dem, og gerne vil have dem, så får I diverse ting og sager ved det. Jeg kan lige prøve at vise hvad man får. Den er lidt sød. Og så får man forskellige farver, alt efter så mange challenges, som er de der, man klarer. Man skal ind og klare sådan, eller spille sådan nogle game mode, der er herinde. De står inde i creative menuen. Det er ikke dumme ting, man får, faktisk. Hvis man tænker på, at det er gratis. Så har man også sådan en fin glider her, med nogle sejls. Larmer lidt meget, men ellers er den da meget pæn. Hulstyler også, simpelthen. Den her. Ja. Wait, den bliver det. Wait, det er ikke set, den gør det der. Wait, hvordan gør den det? Er det med kills, eller bare når man slår på ting? Man får selvfølgelig den der emote. Man får den her. Den er lidt sød. Den her. Den er lidt cute. Den kan jeg godt lide. Og så får man et rap også. Det er det, jeg har glemt. Rap. Man får faktisk to. Man får den her. Som sådan. Den er ganske fin. Så får man den her. Så. Det er gratis ting, så man kan lige så godt lide. Og så får også en music pack. Men det er de fleste nok ligeglade med. Men ja. Det skal jeg lige huske at klare, hvis jeg ikke har fået det gjort. Det tænker jeg, det er en god idé. Sidst skal jeg bruge den her combo af ting og sager. Både med rap og pickaxe og det hele. Der var nogen, der sagde, at jeg havde stjålet det fra en eller anden, som hed noget med Hill. Hvad hedder han? Jeg kan ikke huske, hvad han hed. Men det, altså, det er noget, jeg selv fandt på, fordi jeg ser ikke rigtig andre sådan, spil foran og sådan, så jeg ved, jeg får ikke idéer til combos på andre måder, end den enkelt gut, jeg følger, der hedder Piso, som sådan, han vansker, der kommer nogle nye ting i shoppen, så viser han det lige, hvordan med pickaxe, sådan, hvor store de er, og hvordan de lyder, når man slår med dem, og ting og sager. Og med backblink passer sammen med sådan ting. Ham følger jeg. Udover det, så ser jeg altså ikke rigtig andre der, sådan med combo. Så ja, ham der sagde, at jeg havde fået det. God start. Han nakkede det fra en eller anden. Det har været et tilfælde så. Det er bare fordi, det er de ting, der ligner mest en bi. Men ja, man kan se, der så står der nummer på dem alle sammen. Ah, okay, det starter. Der er lidt pinligt, synes jeg faktisk. Holy shit. Ej, jeg er dårlig. Sådan der. Okay, jeg håber meget, at det bliver sværere end det her. Fordi. Okay, kan man jo gå på den der? Det kan man godt. Ah, okay, så er den grund til, at jeg prøver så meget på det. Okay. Der er ikke huller. Okay, vi rusher bare igennem det første her. Det er fint. Input. Nå, det kan man simpelthen skip. Okay. Okay, så. Okay. Hvis man kan skip sådan det der, så tror jeg ikke, jeg kommer til at sidde stuck på noget tidspunkt. Det er altid noget. Jeg håber, at det bliver lidt sværere end det her. Og så kommer det nogle søde bier, ikke? Men det må da også godt lige være lidt udfordrende. Den bad jeg selv om. Ja. Vi fortsætter bare. Hvor skal jeg hen? Åh, shit. Nej. Okay, godt nok. Ja. Og ned bare, eller hvad? Ah, okay. Jeg skulle sige, hvordan er det et level? Det var da mega nemt. Altså. Ej, jeg dør. Man kan ikke se den her, fordi. Og der er på begge sider. Ah. Jeg er bare stupid. Ip. Okay. Crash pads. Jeg er ved at sige, at jeg var dårlig igen. Og det er et. Nej, jeg fik bare checkpointet. Okay. Tag lige checkpointet. Yep, så der. Jeg gad virkelig godt at prøve et Defron, blandt andet på. Altså, der er ikke lavet Defron med biler. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af det her? Hvor skal jeg ud hen, da jeg ikke engang kigger efter? Altså, hvor man sådan skal kontrollere bilerne med de her store hjul på. Eller med UFO'er. Men det er ligesom, der er ikke lavet nogen maps med det, når man skal derop. Så bare. Hvad den her? Til den her, eller hvad? Okay, så. Alle de andre, de var der ingen grund til, de var der. Okay, fint nok. Lidt op Steam, hvad skal jeg da bruge det til? Dør jeg nu? Ah, det gør jeg ikke, okay. Hidden! Okay, det bliver lidt sværere, men så alligevel ikke så meget. Og 20! Okay, nu er der lidt udfordring. Tænker jeg. Det er meget lidt. Kan man se, hvor mange er døde? Pis. Jeg kan ikke engang klippe det fra. Wait. Jeg har en bue, jeg har en hat, det kan. Oh my god. Sådan der. Jeg er så lidt af en.
Jeg skulle til at sådan lave en herresjov joke med beast, for lidt som bi, så kunne jeg ikke lige tænke mig om at gå til siden samtidig med. Det er jo heldigt. Okay, altså... Holy shit, jeg er dårlig, mand. Okay, nu går vi fra lige sådan her. Sådan der. Ja. Så skal vi den anden vej op. Åh, den glider man så ikke på. Ja. Okay, det kan godt være, at nogle af levelsen, sådan som det her, hvis jeg ikke fejler på det alligevel. Det er ikke engang mening, det der. Men at jeg vil sige, at når det er sådan nogle nemme levels, som jeg bare lige runder igennem alligevel, så kan det være, at jeg klipper det fra. Men altså... Ja. Holy shit, jeg er så vej elendig. Jeg skulle kigge mit inventory. Jeg står for at kigge, hvad jeg kan ikke gøre noget her. Jeg kan godt. Nej. Dem savner jeg til. Det gengæld i spillet. De var så sjove. Jeg tror, det er jo pisse til at have sådan noget competitive. Men jeg synes, det var meget vinder. Impulses, let's go. Og man kan tage den der ud i en. Det kan man nok ikke. Det kan man overhovedet ikke. Nej. Nå, men dør ikke her. Jo, nej. Jeg kunne have reddet den. Oh my god. Altså... Ah, det er jeg ikke stolt. Der er en præstation, det må jeg indrømme. Hold fast, jeg er dog. Oh, ja. Wait a minute. Oh, hex. Nå. Den hopper man så ikke på. Fedt! Så står vi bare helt stille her og venter. Sådan. Okay. Kom her. Yes. Hej. Og checkpoint. 38. Jeg er død hele 0 gange. Det er jo ikke så dårligt, faktisk. Whee! Nej. Nå, jeg troede, man var fortsat. Okay. 360. Og rigtig mange 360. Du kunne lige meget fejle det der. Nå, Okay, skal vi lige spice det lidt op? Bare en lille smule. Bare lige lidt. Og fordi nu er jeg sådan based. Controller gang! Hvordan man styrer på controller, sådan der. Ah, det er ikke smooth. Ej, nu kræver... Åh, nej. Hvordan skyder jeg? Det er ikke den. Det er den der. Ja, okay. Ej. Tak for det, nej. Okay. Det går jeg bare skulle holde mig til keyboard. Jeg kan ikke finde noget ro. Sådan der. Ja, okay. Okay, det kan jeg godt, der. Ja. Og igen, der er nu to. Ja, okay. Man kan skip den her. Altså, hvad tænker de om mig? Åh, nej, det kan jeg jo ikke. Det skal hoppe. Nej, det kan jeg ikke på en controller. Det er min... Okay, på en lad. Åh, det kunne jeg godt. Efter jeg er based. Okay. Yum. Ja. Okay. Og her. Wait, var det et level? Nu skal jeg hoppe på bier. Okay. Mit bud er... At de er lidt søde, faktisk. Jeg tror ikke... At jeg må hoppe på de røde. Af mit gæt. Har jeg lyst til at teste? Nej. Okay. Så vi har løs. Ja, dobbelt impuls. Okay, impuls på controller, det kan jeg simpelthen ikke. Okay, det var en. Okay. Jeg skal lige huske crouch, den croucher. Sådan der, jeg har fundet crouch ham. Yeah. Ja, så er sådan her, det sker nok. Hvordan går jeg? Sådan der, okay. Åh, det kan man bare, jeg skal sikkert bare løbe, jeg skal sikkert ikke hoppe. Jeg skal bare holde dobbelt i bund. Øp. Ja. Yeah. Nej. Is. Og fortsætter jeg. Okay, vi tager lige til level 60 på controller. Ja, okay, så er vi også nok. Nå. Ej, den vil... Kommer. Og der er ikke noget luft på den. Ah. Wait, skal jeg klare den der på grund? Øh...
Ej, jeg fik guldet med. Okay. Okay, det er kun 3. Oh, det kan jeg godt. Ja. Okay. Det tror jeg faktisk, det er svært for mig, det her. Nej, måske ikke. Jo. Nej. Ej, det kan ikke. Nej. Fik lidt af spytgate i halsen. Ej. Ej, to sek. Ja. Okay, sidste lille på controller. Hvad skal jeg? Åh nej. Oh, I'm a gamer. Okay, skal jeg få? Jeg prøver lidt. Vi skifter lidt en gang. Så tager vi den her. Så nu mus og keyboard. Så må vi se om... Hvis det fortsætter med... Jeg kan ikke se dem her. Nå. Jeg tror, de er nemmere at se for jer, end de er for mig. Fordi jeg har sådan noget digital vibrance meget højt på min computer. Så alle skrigende farver, de minder meget hinanden. Jeg kan ikke se den... Altså, der... Jeg er ret... Er det samme farve? Det ved jeg kan ikke se nogen streg der i hvert fald. Jeg er det på min optagningsskærm. Er der ikke sådan noget? Det kan jeg godt. Ja, okay. Jus. Nå. Shit. Jeg er næsten lyst til på. Det ser træls ud. Okay. Jeg kan godt. Så meget skal man have det i rammen her. Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg sagtens. Sådan. Den gik af, okay. Sådan. Er der for mere? Det er der. For højt. Eller var det ikke? Okay. Nej. Det er sådan en ting, hvorfor man skal kaste ting. Det kan jeg ikke lige finde ud af. Jeg skal hoppe. Det er sådan noget, der er særligt controller. Oh my god. Så skal man sådan, man skal kigge ned, og så skal man kigge op. Det er også pisse svært faktisk. Det er en svær disciplin. Sådan. Og så duk. Det var den der knap. Jeg husker rigtigt. Jeg var lige ved at trykke på den forkerte knap. Okay. Nu får vi bare skal herover. Det var læk. Hvad kalder man en bi, som der lækker? Bilag. Nej. Jeg har spillet for meget med Nufi. Det er sådan noget... Covers. Det er sådan noget, de siger. Det fungerer bare ikke. Nej, det er lort. Glem det. Sådan der. hvorfor synes jeg selv, det var sjovt? Jeg er en hat. Nej. Jeg synes, der er et eller andet her, der er det også. Og sådan her. Gå nu af. Tak. Er der mere? Ja, men den behøver jeg ikke gøre noget ved. Bep. Jeg er jo bæs på computer. Nej! Den gik ikke af! Jeg ved ikke, hvorfor det er noget, det siger lige pludselig. Vi er rød. Ja, faktisk. Jeg er sort og gul. Nej. I nummer 71. Don't stress. Hvad skal det betyde? Ej, hvad betyder det her? Hvad skal vi så? Impulses. Hvad? Ja. Nej, shit. Wait, hvad skal jeg? Wait, what? Skal man dukke sig? Så jeg skal hoppe. Jeg kan ikke lide det her. Sådan der, okay. Okay, der skal jeg bare over trappen her. Okay, overskud much på en lidt. Det er ikke sådan. Læg sådan. Sådan. Pis! Hvorfor gjorde du stoppet den også? Stille og roligt. Nej! Stille og roligt. Wait a minute. Okay, så hvad gør jeg her? Der skal jeg... Okay. Der skal... Bip.
Og så skal jeg... Og... Yep. Det var jeg bare hørt i midten egentlig. Jeg var hurtigt nok ude, så... Ja, yeah, okay, perfekt. Det kan være crowd sted, ikke? Nå, det er for... Ja, det gør... Det var rigtigt. Jeg skulle crowd. Ja, yeah, det kan man. Ej, det er jo... Nej. Det går ikke. Jeg skal klare den helt. Jeg tror, det er meningen med, at det er sådan... Sådan safety, at hvis man ikke kommer helt op... Men... Altså, sådan er jeg jo ikke. Ved du hvad? Jeg fik checkpointet. Ja. Okay, så er det lige meget. Nej, ikke new. Det kan jeg ikke på en controller. Det kan jeg jo ikke på en... Ja! Perfekt! Okay. Ah, ja, ballon. Så trykker jeg på omkring knap. Jeg prøver at sætte en ballon med på. Så kommer til at hoppe. Og det sker ingenting mere, når jeg er i luften. Okay, så jeg skal sikkert gøre sådan her. Og så skal jeg sikkert lige have en mere. Og så skal jeg have release en. Så lander vi her. Så skal jeg... derop. Så jeg skal lige have en mere på. Og så lige release den. Ja. Masterbaiteren kalder de mig. Hvis jeg lige ser yes, der er altså lidt af en masterbaiter. Jeg skal måske lige huske siden der. Altså det er overraskende sjovt, det er jo sådan, tænker jeg på, hvor det er faktisk et ret nemt death run, det er bare mig, der er en ret dårlig. Jeg hygger mig faktisk meget. Det er ikke scissors det her, men det er måske også meget. Det er ligesom bare, jeg skal måske bare med at snakke, når jeg, så er det heller ikke sjovt. For hvis jeg bare sidder og ikke siger noget, og det er ligesom, at jeg begynder at snakke, så... Går det galt? Ja, det går galt. Nå, den. 15 levels tilbage. Det er løgn. Ej. Okay, det går, jeg bare skal. Sådan der, og så. Åh, du er for sent. Er det for sent? Er flere endnu? Jeg skal ikke. 3 var ikke nok. Ej. Fuck. What a save. Okay. Dem savner jeg altså. Hvorfor er de ikke spillet mere? De gjorde ikke nogen noget. De var bare dejlige. Nej. Jeg kan ikke se, hvad der er, hvor kanten er på de ringe der. Jeg ved, hvad skal B-hoppe den egentlig, nu jeg tænker over det. Det er ej, det er smart. Jeg tænker, jeg kan tænke på det. Ja, jeg ser det meget bedre. Jeg skal hoppe. Ah. Det her, det kommer ikke til at ske på kontrol, tror jeg. Jo, måske. Det kan, altså, det kan... Ja, for jeg kan ikke... En hop, dreje... Så det kan jeg simpelthen ikke... Altså, det kan min hjerne ikke. På en controller. Det... Specielt ikke den anden vej. Ej, det er ikke kønt. Ej, hvad fanden... Hvad er det for noget pirouette, noget jeg er ude i her? Ej, hvad er det for... Altså... Åh, det er ikke ballet, det her, da. Hvad... Okay. Hvordan gør man det? Står det til høj? Bare helt. Fordi der kan man ligesom sådan dreje den over på den, og så tryk, når man drejer den over. Nu ligger jeg controlleren på bordet. Det er der overhovedet ikke der. Ej, altså hvad er det? Okay, det kan godt være, at det bliver sådan en, der tager med keyboard. Nu må vi lige se. Den der kan jeg godt. Kommer! Nej. Okay, jeg er 51 død nu. Jeg tror, vi skal huske, at jeg nok havde omkring 40 inden det her level. Okay. Big brain? Maybe? Nej. Wait. Okay, jo. Believe. Endnu en, not intended B-joke. Hvad laver jeg? Ja. Okay, det er perfekt. Jeg også tænker sig klang først. Åh, nej. Det var det her, det jeg kan ikke lide. Nej. Ja, gå en. Ja, ui, noget ja, perfekt, okay. Den. Vi er godt. Nej, så skal ikke den vej.
Det kan man jo ikke se på væg. Jeg skal kigge ned i jorden med det samme. Jeg skal hoppe! Hvorfor skal jeg hoppe der? Nej! Det kan jeg jo ikke klare på. Ja! Yeah. Let's go. Okay. Det kan være, jeg bare skal holde W. Eller, jeg skal ikke W, men jeg skal bare holde den herinde. Det skulle jeg ikke. Oh shit! Ja, lige en gang mere. Lige, ja, believe, ja. Lige en mere. Hvad laver jeg? Hvordan er jeg ikke død? Okay. Åh, det er dumt det her. Nå, den der. Tror jeg. Jeg kan ikke se den! Ej, det er jo ikke fedt, at man har det i survivance på det. Jeg kan ikke se den der. Den kan jeg godt se. Jeg kan se bunden af den. Jeg kan ikke se det derinde på det gule. Problematisk. Jeg kan se den, når jeg dør, når den sådan fader ud, så jeg kan også se, der er sådan en rød streg. Orange er den vel. Men altså, jeg kan ikke se den. Jeg kan se toppen af den der. Hvor er det hen, cirka? Her? Ja. Og så? Ja. Der rammer jeg ikke den der. Den kan jeg godt se. Ja da. Okay, perfekt. Excellence. Okay. Yep. Oh. Det synes jeg ikke, det er fedt gjort, det der. Ah. Okay, hallo. Here comes the sun and I say it's all night. Right. Little darling, it's been a long cold rolling. Et eller andet med winter. Jeg ved ikke, hvorfor ender stemme lige pludselig. Little darling, it feels like years since it's been there. Here comes the sun, do-do-do-do. Here comes the sun, don't kill me. Do-do-do-do-do-do-do. Sådan, perfekt. Tror vi, det kommer til at gå Danmark og England? Altså, jeg tror jo på... Ikke på mig i hvert fald. Men jeg tror på det danske landshold. Det tror jeg. Mikkel, han er et based. Han skal nok... carry os. I hvert fald lige lave det noget godt. Stolpe. Ej, det er faktisk... Det... Ja. Jeg er sgu stolt af de danske drenge. Det er fedt. Hvis jeg sådan skal være... Og jeg kan... Åh, kæft, det er smart. Jeg har jo prøvet at gøre det ud i en. Nå. Hvad sker der? Okay. Nå. Altså, hvis man sådan skal... Også være lidt realistisk. Jeg tror ikke, at der er sgu mange mål. Fordi England, de står så godt. Måske en 1-0, hvis vi hælder det. Altså en 1-1 eller sådan noget, så vinder vi forlænget eller sådan noget. Et straf. Jeg har Pickford, han kan ikke finde ud af at straffe. Han er to, eller ikke 2 meter. Og 1,5 meter, han er virkelig lille. Hvad skal jeg nu? Ej, det er sådan et langt level det her, det kan jeg ikke lide. Oh my... det er på kontrol, det kommer ikke til at ske. Ej. Ved du hvad, det sidste level... Det her jeg bare lige kaldt mig det samme. Det bliver sgu... fordi man skal lave så mange ting i en, så det bliver altså lige på en... Det er fuldstændig mærkeligt at sidde med mus og keyboard nu. Det kan jeg simpelthen ikke... Nu kan jeg sikkert ikke ramme noget. Okay, det kan jeg måske godt. Men det føles mærkeligt. Jeg skulle så scrolle. Ej, jeg er ikke... Ej, nu kan jeg slet ikke finde ud af det her. Nej, jeg kan ikke finde ud af det. Oh my god, hvorfor... det føles helt mærkeligt, for man er sådan en controller. Oh my god. På 86 døde... En del af dem var på det samme level. Så... Det er jo kun... default death run, så er det kun et... Ej, jeg er dårlig. Oh my god, jeg er lidt... Nej! Ja. Sådan der nu. Det med vinkler, det er altså bedre her. Hvis jeg dør, når jeg kommer herud, så bliver jeg rigtig irriteret. GG! Eller...
Ej, der kunne de godt have skrevet... Kunne de skrevet BB, uden det ville være for meget? Det kan godt være mig, der godt kan lide bier. Nå, Warlock the Queen. Nå, det er hende, der lavede den. Inden den. Jeg ved for, det er en pige, sådan det er Queen Bee. Nej, det er fordi, det er dronningen, der bestemmer. Det er også bare den dreng. Rank. Er det døde? Altså... Hvis det bare var på keyboard, må det ikke så have været en klassisk bil, måske. Nej, ikke en royal bil eller sådan noget. Men fordi, ja, bilen tror jeg har det sgu svært. Det er controller, det bliver sgu aldrig mig. Det gør det godt nok ikke. Det eneste spil, jeg spiller med controller, det er Rocket League. Og så jeg skal sådan køre race i GTA eller sådan noget. Hvis jeg skal styre en bil. Jeg kan også godt køre bil i Fortnite på controller, for det er ligesom Rocket League på en eller anden måde. Men når man sådan skal sigte og sådan ting, det kan jeg simpelthen ikke. Altså det, ja. Når det er tid. Det er ikke døde. Og døde er fuldstændig gyldig. Wait, hvad er så? Så er jeg jo... Så er jeg en trained bil pludselig. Nå. I trained. Ja, okay. Det er jo pludselig meget bedre så. Jeg tror du er døde. Okay. Det var den her. Det er okay. Det er okay så. Så det er faktisk godt. Det kan jeg lige få en... Har en thumbs up. Eller andet. Det har jeg sgu ikke. Jeg kan sidde i en UFO. Okay. Men tak fordi I så med for den video. Hvis du kunne lide den, så smid mig gerne en like og abonner på kanalen. Det vil jeg sikkert få pris på. Og så må du have en rigtig god dag. Bye.